Så, så varmer vi lige op til en lille live her. Jeg drømmer om Mads Vad, han kommer lige og danser en lille foxtrot med mig. Nå, nu skal vi ikke fjolle alt for meget. Jeg fik at vide, at jeg skulle træde vande. Og det er min favorit julesang til vores live her torsdag aften. Klokken er blevet 7, og tak for sangen. Ej, nu kan jeg ikke slukke igen. Fantastisk. Jeg håber, I er klar og I er med til at se lidt juleinspiration hernede fra Stof & Sy. Vi har i hvert fald glædet os rigtig meget. Vi har haft sus hammerne travlt hele dagen i dag. Min næse den løber, og mit hoved det koger. Men pyt vær med det. Der er en skærm imellem, og I sidder derude og glæder jer til at modtage. Så vi klarer det. Koppen den er fyldt op med vand. Hvis kinderne bliver lidt ekstra røde, så er det bare feberen der ved at stige til hovedet. Det vi skal se på i dag, det er vores nye fibermut, som blev frigivet i går. Og det ser sådan her ud. Men i aften har vi krydret med julegave-inspirationsting. Nogle du måske skal give væk, nogle du måske skal ønske dig. Nu er der noget, der snor, og Lone siger allerede noget. Ja, det er fordi, at jeg vil gerne lige høre oven på alt det her til det senedebrud, og vil jeg gerne høre, om vi overhovedet har fået hul igennem ud i verden. Ja. Lone, har du en mikrofon på? Ja, den kan slet ikke ses over ved dig. Nej. Det var godt, fordi vi skal selvfølgelig høre, hvordan lyd, billede, TDC-nedbrud, om det påvirker jer. Det må I gerne lige skrive ind. Noget af det kan vi håndtere, og noget af det kan vi ikke håndtere. Men lad os lige høre om lyd. Har du skruet op? Ja, det er det, jeg lige nu er fuldstændig. Nu har vi gjort alt, hvad vi kan gøre på lyd, hvis du har tændt din mikrofon. Det kan jeg simpelthen ikke se herfra. Du får lige lov. Jeg kommer lige selv på skærmen. Blinker jeg? Nej. Blinker jeg ikke? Nej, du skal ikke trykke, til du bliver grøn. Nå, så er det godt, jeg ikke skulle synge, hva'? Ja. Så. Sådan. Er det ved at være? Ja, ja, ja. Har I tid at følge med? Det er heldigt, vi ikke kommer til at slås med en damehåndboldkamp. Men jeg synes, vi skal sætte i gang, fordi vi har selvfølgelig meget i ærmerne og skal vise jer. Og vi tager et flow sådan med lidt fibermood, med lidt julegaveønsker, og I fyrer spørgsmålene afsted. Lone sidder lige her på den anden side af kameraet, klar på tasterne til at give jer nogle links og nogle input. Nu vil jeg lige sige til alle jer, der har sagt, at vi har dårlig lyd. Vi har lige tændt for Lennes mikrofon. Ja, der bliver lige skrevet, der er dårlig lyd. Nu har jeg altså lige tændt min mikrofon. Det var en vigtig detalje, så ja. Det er godt, I skriver. Prøv lige at fornemme, om det har hjulpet på det. Er der nogen, der skriver det god lyd? Ja. Det er godt. Så kan vi ikke gøre mere. Hvis I stadigvæk oplever dårlig lyd, så skal I nu kigge på jeres eget medie, om det er fuldt skruet op, fordi vi har fuld styrke ud herfra. Og jeg synger ikke. Men, og alligevel har en lille god julesang her, fordi det kan jeg lige så godt starte med at sige. Skulle I befristet i aften af noget af det, I ser, så har vi en rabatkode, som I kan bruge. Og den hedder God Jul. Det skal man skrive inde på websiden. Rabatkoden God Jul. Der er en bindestreg, den er vigtig. Og tryk indløs. Så får man 10% rabat på stof, garn, sytilbehør, symaskiner. Stort set alt, hvad vi har. Strikkekits. Strikkekits. Strikkepinde. Ja. De skriver det. Jeg får tændt på mikrofonen. Det var godt. Det, der ikke er rabat på, skal jeg lige sige, det er noget, hvor der er en højere rabat på. Den skifter vi ikke ud med 10%, hvis det nu er sat ned med 50%. Eller symønstre. Alt det, der ligger inde under og sy- og strikkemønstre, det er der ikke rabat på. Men den tager vi lige undervejs. Jeg gemmer den lige herhen. Og det gælder til på søndag aften kl. 23.59, som er 1. december. Nå, kære Fibermood. I har gjort det igen, lavet et skønt symagasin til os, og denne her gang hedder det nummer 31. Igen, spændende modeller, sjove twist, klassisk snit og god pasform, det har vi vendt os til. Og så en anden vigtig detalje, vi er med fra lille størrelse til stor størrelse. Det synes jeg er utrolig prisværdigt.
Og vi har simpelthen samtlige stoffer på hylderne. De ligger her lined op. Og jeg synes bare, vi skal skøjte i gang. Nogle af jer har måske allerede bladet hjemme og sidder med det foran jer. Første model, det er Maribel. Det er en meget fin pencil skirt. Det hedder en sådan en stram nederdel. Det hedder en pencil skirt. Denne her er meget lang. Virkelig lang. Og så har den en flot slis på bagstykket, og så er der skrålommer. Den er med lynlås midt bag, og så er der en belægning indvendig. Hvis ikke man gør noget andet, som jeg har gjort. Fordi det er jo den, jeg har på her. Så den er med skrålommer. Og lynlås. Hvad har jeg her? Gud, jeg har glemt at klippe lynlås. Nå, det skal vi om senere. Her er der usynlig lynlås. Usynlig lynlås her. Og så bruger jeg jo det her fasonbånd inde i lændingen. Det her, der runder, det er sat på inde som belægning. I mønstret er der klippet belægninger i stoffet, som man stryger flisline på. Det fungerer også. Jeg kan så godt lide det her faste fasonbånd. Det ligger simpelthen bare som en enkelt lag heroppe i Italien. Jeg vipper lige op. I får lige flæsket at se. Det tåler I nok. Her ligger den her indeni. Så en helt slank og fin slank. Uanset hvor stor man er, så er fasongen i nederdelen slank. Og stoffet, jeg har valgt, er det her meget smukke bomuldssatin i de her fantastiske blomsterprint. I pink og røde farver, der leger med hinanden på den sorte bund. Jeg skal lige have et navn på. Du skal da lige have et navn. Den hedder Satin Peonis. P-E-O-N-I-E-S. Det håber jeg, Annemette har kaldt den, for det står lidt... Det står der her. Det var godt. Men Fiberhus valg er... Og nu ødelægger jeg udstillingen her. What? De har syet den op i blandt andet denne her grønne tvil. Sådan en mellemkraftig i 40% bomuld, nej, 60% bomuld og 40% polyester i en skøn grøn farve. Passer til en masse flotte svætter her i efteråret. Og så har de lavet den i fløj, i to forskellige fløjler, og dem støder vi lige på senere, og så siger jeg simpelthen lige, at det var det, nederdelen var lavet i. Mine armkræfter er ikke til at løfte så meget rundt, men her kan I altså se den i den grønne udgave, og i fløj i både blå, og så den der marcipan og hvide. Og det vil også være smart i en deling. Så det var første model. Jeg kan se, at der er en enkelt, der stadigvæk har dårlig lyd. Vi kan simpelthen ikke gøre mere herfra. Jeg prøver, om jeg kan trylle på vores YouTube-udgave af videoen i morgen og sætte lidt højere lyd på, men vi kan ikke gøre mere herfra i aften. Vi har skruet simpelthen så højt op, vi kan. Ja. Næste model, det er Lili. Og det er også en spændende sag. En smal skuldersøm, et flot slankt ærme, og så en model, som har fire lag lagt asymmetrisk, som trækker stoffet lidt til den ene side, og det giver så en slis i den modsatte side. Og længden er også lidt gradueret, så den går lidt skrå. Sjovt nok, så er det også den, jeg på. Her er Lilith syet op i sådan en sprød bomulds på bling i lyseblå, eller i denne her lidt tungere, jeg tror det er en viskose, det ser vi lige når jeg får rullen frem, i sådan en smuk rød farve. Så modellen kan bære mange typer stof. Her har vi den lyseblå sprøde popling, som vi kender fra mange tidligere modeller i Fiberwood. I en sådan helt klassisk lyseblå, isblå farve. Og her er den i den lidt mere sådan lige en anelse teglrød.
tomatrød måske. Og det er viskose og polyester, 7% polyester. Også et flot, tung fald. Det er en rigtig sjov model at sy, fordi de der lag, når man tegner mønsterdelen op, så ligner det egentlig, at man tegner sådan et stjernebillede, fordi der er 13 prikker for at lægge de her lag. Og der er kun én måde at få det syet på, og det er at følge tegningerne slavisk, trin for trin for trin. Jeg troede lige, jeg kunne se mig ud af det og 20 bange. Nej, hen og kig i syvejledning, og så tage det step for step. Og så bliver det altså en rigtig fin løsning, synes jeg. Det giver jo rigtig meget hvide her neden under lægene, fordi det er meget stof, der bliver samlet sammen. Og så giver det et fint fald op mod bysten. Og så den her asymmetriske linje, som åbner op her i siden og ligger også skrå nedover. Der er en usynlig lynlås ned i nakken og en lille skulderpude i. Jeg har syet det i noget helt specielt stof fra Italien. Og det er de her silkevelure. Og denne her gang er det altså silkevelure. Det er ikke bare ordet, men det er også indholdet. Det her er en blanding af viskose og silke. Og de har et helt fantastisk flot både fald og intens farve. Vi har den i tre farver i øjeblikket. Og jeg kan sige, at jeg har brugt altså en lille størrelse, kan gå fra 1,35 meter og op mod 1,5 meter, når det er i viluren. Se lige denne her kongeblå. Hvis jeg skulle sy en model til vores dronning Mary, så tror jeg, det skulle være sådan en blå udgave af Lilith her til hende. Den vil være super smuk. Flot, flot farve. Og den sidste farve, den er i, er sådan en lækker chokoladebrun. Så det er altså en vævet velure, det er en fast velure, og så en blanding af viskose og silke, der giver de her intense dybde i lugen. Jeg vil gerne sige, at jeg skal lige lave lidt om på den. Det er jo gået stærkt her de sidste par dage. Så jeg tænkte, jeg laver lige min vanlige løsning med et satinskråbånd, vender ind på vrangsiden. Men i modellen på mønstret, der er den klippet med en belægning, man stryger flisline på. Og det er det, I skal holde jer til. For jeg synes, det var synd, jeg skulle stikke ned i veluren her. Hvis man laver det med belægningen, så kan man lave en understikning, og så bliver der ingen stikning i halsen. Så der skal Lene lige have gang i opsprætteren og have lavet om til belægning i stedet for. Jeg laver også fejl indimellem, og de kan heldigvis rettes. Og hvis det nu driller, fordi det kommer nok lige til at drille lidt. Nej, jeg har ikke fået mine tester herhen. Har den der ikke? Nej. Jeg hente dem. Ved du det? Ja. Ja. Fordi her, når jeg skal pille de her sting op i det her velure, så ligger stingene jo helt nede i lugen. Og de bliver mega svære for øje på. Og så skal man selvfølgelig have fat i en rigtig god opsprætter. Men det, der kan hjælpe ved sådan en god opsprætter, I skulle se, hvor hurtigt Lone hun kunne løbe, det er, at vi har fået sådan en opsprætter her, hvor der er lys i. Kan man se det, Lone? Ui, ja. Oh, det kan man. Undskyld. Men her er simpelthen et LED-lys, og lige nu spreder det sig bare ud, men når man har det direkte ned på der, hvor man skal sprætte op, så får man altså en god hjælp, når det er mørke stoffer, eller som her, hvor der er lug i, hvor jeg skal ind og lige have pillet den her kant op igen. Så det skal fikses. Det bliver rettet op på. Er det pænt, eller hvad det her, jeg har på? I må gerne komme med jeres uforbeholdende mening. Det vil jeg gerne høre. Jeg kan tåle det ene og det andet. Jeg er for øvrigt mega glad, fordi vi har lige eftermiddag lagt et billede op af vores nye facade ude på huset. Og det kan jeg se, at vi har taget godt imod. Ej, hvor er det dejligt, at folk ikke bare tænker stofbutik og stof og garn. Nej, det er også, hvordan ser facaden ud? Og den er skisbeblevet flot. Så jeg håber, I når forbi på et tidspunkt og ser den live. De kan godt lide dig. Jeg kan mærke alle de hjerter. Tak for det. Det er godt. Tak for det. Nå, nej, jeg vil lige gå videre med de her flotte broderier. Fordi noget af det, der virkelig vinder indpas på store, små herrer, damer, alle,
det er broderiet. Det er virkelig skønt at se så mange, der finder ud af, og det der med at fordybe sig ned i noget, der gerne må tage lang tid. Så vi har lige haft en fantastisk broderi-workshop med Jane og Rikke, der var hernede og lave en fredags eftermiddag med bobler og broderi. Og hold øje med det, fordi det er en super god eftermiddag med masser af inspiration til broderi. Men de sidste nye, vi lige har fået hjem, det er William Morris broderier. William Morris er jo en af vores yndlingsdesignere. Gode gamle William Morris. 1834-1896. Og tænk, det er det, vi er vilde med i dag. Det er skønt. Der er kommet broderier, som her i sådan en, der bliver præsenteret i sådan en broderiramme. Eller denne her, som er et bogmærke. Og her er det en af de andre gode gamle J.H. Durrell, og han var fra 1860 til 1932, så lidt nyere tid, men alligevel en stilart, som vi alle elsker, og som vi for eksempel har nydt i badehotellet, uden at vi måske helt har tænkt over det. Smukke, smukke broderier, og de er i alle genrer, kitsede og klassiske og det hele. God gave idé. Enten til, hvis I selv skal ønske jer noget, eller skal give noget væk. Og husk det også til de helt unge, de vil det gerne. Ja, vi springer videre, og nu tror jeg, vi skal have frakke på. Ja. Dila, det er simpelthen, altså jeg er helt tilbage i sidst 80'erne, hvor vi sidst havde de her kæmpe store frakker. Store raglandsskulderpuder, høj krave. Spændetamp på ærmerne, altså masser af dejlige detaljer i denne her frakke. Syet i nogle baner, og med de her fine knapdetaljer. Den er lavet i en smuk rød farve, og det er denne her, som hedder Wool Touch. Og ja, og når det er Wool Touch, så er det fordi, der ikke er noget uld i. Men den vil måske gerne ligne uld. Men det er heller ikke altid en fordel, at der skal være uld i. Så den har altså det her filtede look. Og har sådan en flis udseende. Den er mega lækker. Den er mega fin. Og den ser bestemt ikke kunstig ud. Så det er det, som Dila er lavet i. Skulle man kende nogen, der skal se Tinka, så er den også mega god til Tinka-buer. Og på en halv meter, der tror jeg, man kan få i hvert fald 3, måske 4 uger. Og vi har jo et mønster, der kan følge med, eller man kan printe ud. Det var Dila. Så kommer vi til Griselda. Og det er en fin sweatshirt, bluse, med en speciel krave. Jeg har glemt ordet for den her krave. Fordi det er jo ikke en sjælsk krave. Nå. Den skal jeg lige, det kan være, det kommer. Det er sådan en meget bred halsbånd, som ligger dobbelt over, og det er lavet af det samme stof, som selve blusen er lavet af. Griselda her er lavet i en flot strik, som ligner sådan en patentstrik. Bum. I sådan en fin blækblå farve. Meget fin og meget tydelig. Maskebilledet, der er i denne her. Den er i ren bomuld. Det, som jeg også lige kunne se Griselda i, jeg havde håbet, jeg kunne have nået at sy den op. Den kommer en af dagene, bare ikke lige til i aften. Det er denne her Douglas rib. Det er en kvalitet, vi har i 4 forskellige farver. Den er ribstrikket, men uden at virke ribbet. Altså, den bliver ikke sådan bred i sømmen. Og så den fine detalje er, at den er sort i bunden af ribben. Så det giver lige sådan en ekstra dybde i strikken. Den er i den her fine lindegrønne hint. God forårsfarve. Den er i duesblå, den er i duesrosa, og så i, jeg kan ikke huske, om den er sandfarvet eller råhvid, sådan en lys udgave. Det skal jeg sige dig. Ja. Der er en rosa, en grøn, en blålig og en grålig. En grålig, grå-grøn, grå-beige, ja. Så den vil altså også være virkelig flot til det her brede bånd, der ligger nede i. Jeg skal satse på at få den syet op i fart.
Jeg hørte simpelthen ikke efter, da du fortalte om det der frakkeulde. Hvad er det egentlig, det er lavet af? Det er en ren kunststof. Jamen, det er bare kunststof. Frakkeulde. Hvad står der? Vi ser lige, hvad der står. Ups! Selvom den er tung. Den er tung. Der står 100% PL, og det er polyester. Ja, så ligger der en fin gave her. Og I skal ikke ønske jer den. Den er dødkedelig. Der er slet ingenting i. Men det, man skal ønske sig, det er at få sådan en fin gave pakket ind. Vi tilbyder gaveindpakning, hvis I bestiller jeres ting via vores webshop. Og vi gør også meget ud af her i butikken i at lave nogle pæne indpakninger. Sløjferne har Rita har fuld gang i at forberede. Det er vores rester, bånd og lidt julebånd og her og der, der bliver lavet til de her fine sløjfer, vi sætter på pakkerne. Så husk, at hvis I bestiller på webshoppen, så kan man krydse af, at man gerne vil have sin vare pakket ind som julegave. Men beskriv lige, hvis I bestiller mere end én ting, hvordan det lige skal pakkes ind individuelt eller sammen, eller hvordan der hvorledes. Og ellers ringer vi, hvis vi bliver i tvivl. Men det er nu altså dejligt at give noget væk, som er flot pakket ind. Vi gør det ikke helt på Mr. Bean-måden i den kære julefil, hvor han bliver ved og ved og ved. Ja, jeg kan lige sige til Lis, at ja, vi sælger stoffet herinde. Vi sælger alt det stof, Lene, hun viser i aften. Plus en helt masse mere. Ja, her var lige lidt flere billeder af Griselda. Så kommer der en kjole. Den hedder Onyx. Meget enkelt snit. Har også fornemmelsen af, at det er en af de lettere at sy. Det er et påsat ærme, men den har ligesom et bærestykke, så det ligner lidt at ravle en ærme. Så man laver bærestykket først, og så syr ærmet på som påsyet ærme. Så er den rynket i taljen og rynket ved ærmerne. Så en rimelig enkel model at sy. Og den er så lavet i... I den flotte røde, det er den her bistræk. Det er en vare, som hvis nogen af jer har prøvet flere af Vibermood-stofferne, så er det en af dem, der går igen. Den er sådan tungt faldende og giver sig altså både på tværs og på langs, selvom det er en vævet vare. Og i en dejlig, smuk rød. Klassisk rød farve. Og den kommer også i en blå udgave. Den er her. Der er den lige krydret med et lille bælte i taljen. Skulle man bruge den som en julefrokostkjole, så kunne bæltet være prydet med en af de her syede sløjfer. Sløjferne er jo her, der og alle vegne. Det kunne være en fin detalje. Og den blå farve er den her lidt lysere himmelblå, vil jeg kalde den. Og der er vi tilbage i den her viskosekvalitet med et godt, tungt fald. Så også en vævet vare, og vi har 2% elastik i, og så en blanding af polyester og viskose. Det er også begge to stoffer, som er nemme at sy i, hvis man skulle hoppe ud i den her som et startprojekt. Så er der en lidt sjov, lidt mere robust kjole. Ej, jeg tror lige, vi tager det, der står oppe af. Nu står det lige så fint. Fordi jeg vil gerne prale af to lokale forfattere. Forfattere, som laver meget andet end at skrive bøger. Fordi Stine, hun syr. Og så syr hun, og så syr hun, og så syr hun. Og hun holder kurser, hun underviser på skoler og på efterskoler, højskoler, alle mulige steder. Og hun har en energi, der bare er super god. Det er sådan lidt pipi-agtig, Stine, det du laver. Og det er fantastisk, fordi ud fra denne her bog, så er der to enkle mønstre, og så kan man simpelthen trylle alt muligt sjovt ud fra de to grundmønstre. Så en flot sybog er der kommet her fra Stine. Er der en sybog for de utålmodige typer? Sådan en kender jeg. Og den anden lokale bog,
det er yoga for strikkere, og det er Ilse, vores lokale yogadame, som er gået sammen med Annette Danielsen om at lave en yogabog med strik og yogastrik. Så det er også meget lokalt, og de her bøger forhandler vi selvfølgelig her i butikken i Stof og Sy, og de ligger inde på vores hjemmeside. Så snupper vi lige Wisteria, og det er en kjole med sådan et lidt slå om effekt, og så er der et bånd i taljen, og så har den lidt, en manchet, en skjorte manchet, så den har sådan lidt en slå om effekt, ikke meget, men sådan et lidt bredt forstykke. Wisteria er lavet i den flotte, klare, blå babyfløjl. Nu kan det godt være, at jeg vender den med lun. Nej, den vender rigtig med lun, tror jeg. Flot, dyb, blå babyfløjl. Også mega flot til bukser. Jeg tror faktisk, det er den, der er brugt i bukserne også. Nej, det var den, der var brugt i nederdelen fra starten. Ja. Den, jeg har på, det var det, jeg skulle huske at sige. Og så er den også lavet i en lysfløjl, som kommer lige om lidt. Og her kommer et par virkelig flotte bukser. Lux, en slank buks med det, der hedder bootcut. Det vil sige så, den har et lige ben, men fra knæet og ned går den en anelse ud af. Vi snakker ikke bukser med svaj i den forstand, men det hedder bootcut, når den så lige bliver en lille smule videre. Det er vist nok noget med, at det skulle være plads til de der cowboystøvler, hvis man var rigtig cowboyter, men det er vi jo så ikke. Meget flot detalje på bagdelen med baglommerne og med de her fine stropper sat på en fin måde. Kan det ses, Lone? Det, ja. Ja. De er så frække, de der. Det er så smart. Og der er skrålommer og gylp foran og almindelig taljehøjde. Og deres buksefasoner er altså bare gode. De sidder godt. De er syet her i den lyse fløjl, som jeg viser jer om lidt. Og så i en flot smaragdgrøn farve. Helt sikkert også på min to-do-liste at få syet de her bukser. Jeg synes virkelig, de ser fine ud. Så vil jeg bare lige advokere for vores YouTube-kanal. Ja. Fordi inde på vores YouTube-kanal, der har vi en video om, hvordan man syr gylp. Eller lynlås i en gylp. Og den har jeg fat i hver eneste gang, jeg skal sy en lynlås. Fordi så er jeg sikker på, at jeg får syet den rigtig i på lænemåden. Sådan så min lynlås, den bare kommer til at sidde så flot og ikke kommer til at titte frem. Og jeg sender lige min tak til Kaj Skrædder nede i Sønderborg, som lærte mig at sy lynlås i på den måde. Jeg ved ikke, hvor meget anderledes end det er, det der bliver beskrevet, men det virker i hvert fald hver gang. Så det er rigtigt en super god video ind på YouTube om gylp. Prøv lige at se, om jeg kan finde... Ja, her er den første blå, den bukserne var syet i. Der er vi også ude i den der bistræk, så den giver altså stræk både på langs og på tværs. Men det er et vævet stykke stof. Og igen, ultra flot blå farve. Er det ikke dejligt med alle de her farver? Rigtige vinterfarver, intense farver. Jeg synes, det er nogle smukke farver. Og her kommer den her flotte, smaragd grønne. Og der er vi ude i den her viskose med en lille smule stræk. Blanding af viskose og polyester. Også en kvalitet, Fiberroot har brugt her hen over efteråret. Det er en super kvalitet til både kjoler og bukser og nederdelene. Og så her kommer fløjlen, som desværre lige lå op af den blå fløj. Nu skal jeg se, om jeg kan få den rullet ud, så vi kan se, den er lys. Den er lige en tanden bredere end babyfløjl. Så lige en tand bredere, og så den her farve, vi kalder for marcipan. Man kan også kalde den grumset råhvid. Det lyder bare ikke så pænt. Marcipan. En flot klassisk farve. Den er mega fin til sådan en sweater med blå og hvide striber for eksempel. Og jeg skal lige se. Det er en ren bomuld, så der er ikke stræk i. Ja. Nå, så kommer vi lige til et læs gode julegaveønsker. Eller julegaveideer.
Og når jeg siger julegave ønsker, så skal I huske ind på vores hjemmeside, at det er muligt at trykke på ønskeskyen. Når man er inde på en vare, man godt kunne tænke sig, men man gerne vil have fortalt sin omgangskreds, at den ønsker man sig, så kan man simpelthen klikke på ønskeskyen med det samme, og så bliver den lagt op, hvis du har en ønskesky-profil, på din ønskeseddel. Og så kan andre gå ind og se, hvad det er, du ønsker dig. Og vi priser os lykkelig for, at ønskeskyen har meldt ud, at de supporterer ikke temovarer. Det synes vi faktisk er et fint statement at komme ud med. Nå, så vær skarp derude med at se, hvad du skal have på ønskesedlen. Det kunne være en tweezer her fra Faf. En tweezer, det er det modsatte af en pincet. Så den er hele tiden lukket, indtil man trykker på den, så åbner den op. Og det er bare et fantastisk redskab, når man sidder ved symaskinen og skal have noget sådan presset ind og holde styr på og flytte på noget, så er en tweezer rigtig god. Eller en easy snip. Det er en lille bitte saks, som er nem at klippe tråd og komme tæt på, helt ind under hvad hedder det, trykfoden kan man komme med den her easy snip. Så det er også en super god lille ven ved siden af symaskinen. Den findes i både en Singer og en Faf udgave. Det kunne også være, at man trængte til en ny rulleskærer. Så er det jo altså faktisk blevet mega flotte Fiskars nye rulleskærer. To flotte farver findes de i. Samme type hjul, så man kan passe hjulene ind til, hvis man har ekstra hjul på lager. Og jeg tror næsten, at denne her er vores mest solgte produkt. Sømrullen. Den er også god. Ja. En god ven at have lige ved siden af, så ikke man behøver skal fare hen for at stryge en søm, når man lige skal have flækket en skuldersøm eller presset et sømrum ned. Så sømrullen, hvis ikke den findes allerede, så husk, den er god at give væk som en gave. Vil du være, du bliver simpelthen nødt til lige at lave en rabatkode lige nu? Jeg laver lige en rabat. Nej, jeg tager en slingetår vand. Okay. Jeg kan godt se, at du skal lægge mange link op. Ja. Det er dig, der har travlt. Så husk det nu. Alle disse herlige ting kan I bestille frem til på søndag med indløsning af rabatkoden god-jul. Så får I 10% på alt på nær mønstre og til nedsatte varer. Det tror jeg var den rigtige måde at sige det på. Åh ja, sådan en her skal I også ønske jer. Smør 40 saksen. Det er jo luksuskajsaksen. Ja, den koster mange penge, men man kan dele dyt med os mærke lækker forskel på det. Det her er den, vi har liggende henne på klippebordet. Jamen altså, den klipper jo mange, mange meter hver eneste dag, og ufortryden, den er bare fantastisk. Lige så snart den fjerner sig ret langt fra vores klippebord, så bliver det råb, hvor den gode saks, hvor den gode saks. Jeg har den lige her, hvis ikke vi kan finde den i morgen, så ja. Fik jeg sagt noget om skinken? Nej, fordi det fik jeg ikke. Det fik du ikke lov til. Der er skinke på tilbud. Nå, jeg ved ikke, om Lone kan følge med, men i hvert fald, så er en presset føl-skinke også en rigtig god ting. Det findes faktisk både som en pølse og som en skinke. Og man har den hen ved sit strygejern, så når man skal ind og presse ærmet, så kan man simpelthen lige lægge det ind over her, så du kan presse rundt og i fason, i stedet for flat på et strygejern. Ja. Ej, jeg kan lige vise jer noget andet sjovt i mellemtiden. Fordi det skal Lone nemlig linke til. Åh, oh, der var sgu da linke med. Jeg har lige været på et sviptur til Hamborg. Og der er jo mange store og flotte butikker dernede. Og buer her. Og store mange penge. Blandt andet så var det noget hipt ved Balenciaga, tror jeg det var. Og pimpe dine sneakers med, jeg ved ikke, hvor mange diamanter, de kunne få plads til her på snørebåndene. Og jeg tænkte, jamen det kan vi da klare i stof og sy med alle vores fine knapper. Så jeg har været hjemme og sy flotte knapper, holder jeg dem rigtigt? Mm. Ja, på mine gode udtrådte sneakers her, men så får de lige nyt liv. Jeg synes, det er mine julesneakers her, fordi nu er de også blevet pyntet med de flotteste knapper. Så har du enten enkle knapper liggende i knapskuffen med bling, eller også så skal du ind og kigge vores udvalg, fordi det er faktisk en pæn stak
der blinker og skinner og shiner i alle mulige udgaver. Jeg synes, det er en sjov lille gimmick lige at pynte skoene op på den måde. Ja. Skal vi videre, Lone? Ja, jamen, det vil vi faktisk godt lige svare på, fordi vi har et spørgsmål om linealer. Ja. Og jeg tror godt, jeg kan svare på, at vi har en del linealer i butikken. Ja, vi har ikke ret mange linealer på vores hjemmeside, det er rigtigt. Vi har kun små linealer, og det er simpelthen, fordi de er for sårbare at sende. Vi har 15x60 linealer, tror jeg, eller 15x30 linealer lagt på, og vi har buelinealer, og også den der i fason ligger også derinde. Så der er lidt linealer på vores hjemmeside. Og hvis du søger en anden lineal, der ikke lige ligger på vores hjemmeside, så ring lige til os. Men vores udfordring er simpelthen, at det er ikke nemt at styre og sende de større linealer. De er simpelthen for starte at sende. Vi har et stort udvalg her i butikken. Men er der ikke lige den lineal, du søger, så giv os lige et ring, så kan vi finde ud af noget. Ja, så går vi videre med en fin jakke. Jeg tror faktisk, det er forsidemodellen. Ja, den hedder Annika. Den fine forsidemodel, som er lavet i en bomuldskvilt her. Meget bred skuldersøm og sådan en lidt sjalsagtig krave. Og så nogle kæmpe store skrålommer. Den er sådan lidt kimono-agtig. Og her er den lavet i sådan en fin, lidt alakiseret stof. Altså stoffet har sådan nogle specielle lag lagt i en smuk, sart farve. En spændende jakke, og en jakke, der ikke er sådan umiddelbart mega svær at sy. Her kommer den i bomuldskvilten. Jeg siger bomuldskvilt, jeg håber, jeg siger det rigtigt. Ja, ja. Bomuld, og selvfølgelig er fyldet polyester, men bomuld på begge sider. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, den er mørkeblå med sådan nogle lilla, hvad hedder de der, når der er jordskæl, sådan nogle seismiske udsving. Det hedder de der, nej, jeg ved ikke, om det hedder, men det ligner de der striber, der er her på. Så den er mørk, blækblå, og så med den her lilla farve i de her lette, fine print. Og så bred kvilt. Den er mega smart til alle mulige typer jakker i kvilt og veste. Og den er også en god bund, hvis det er meget med, at man nu kvilter en lille hjerte, eller en sommerfugl, eller en blomst oven på kvilten. Eller applikerer. Der har den også en fin, rolig bund til at lave noget sjov og ballade på. Den anden, den var syet i, er denne her, som er sådan lidt sjov plisseret. Altså den har sådan lidt harmonika-effekt, men bagsiden er fast og glat, så den er ikke så svær at håndtere og sy i som en rigtig plissé. Giver altså også en meget flot struktur. Og farven igen ude i det der helt sarte, lyse, vaniljecremes-agtige fine farve. Lidt gullig er denne her i undertonen. Ja, og jeg kan lige, hvis vi lige snakker gullig, og vi snakker kviltjakker, så har jeg nået at få syet denne her op, som er fra Fibermood 30. Og jeg kan simpelthen ikke lige kan... Elise? Ja, og det hedder stoffet, så sikkert også. Jamen, du er snu. Det her er som sagt fra de sidste Fibermood, hvor der var den her helt klassiske bomberjakke, lavet med elastik i ærmerne og forneden, høj ståkrav, og jeg lavede lidt effekt med et frækt bånd her. Det var noget med, at jeg simpelthen, hvis ikke jeg skulle bruge noget ekstra stof, så syede jeg lige en søm i kraven i nakken, og det var jo ikke så pænt. Men jeg ville gerne lige spare 25 cm stof, og så satte jeg bare et bånd hen over sammensyningen. Og så en total fræk lynlås, der bare gør en hel masse ved den her jakke. Jeg valgte ikke at fore her. Igen, 20 gange, det skulle gå stærkt. Og stoffet er jo foret på bagsiden, når det er kviltet. Og så fik jeg lige sygt lynlåsen på i omvendt rækkefølge, sådan at jeg har fået gemt min søm ud på forsiden.
Så jeg har en i mit sømmerum til at ligge herinde under lynlåsen. Og på den måde synes jeg, at man klarer det fint i sådan en kvilt. Der er ikke noget, der stikker frem eller noget. Og jeg kan sige, at jeg har jo købt mange. Nu vælter hele biksen. Er I der endnu? Jeg har jo købt rigtig mange ting ind til foråret. Og en farve, der kommer væltende, det er den lyse gule. Så der kommer rigtig meget i det her sarte gule og den sarte lindegrønne, vi havde frem i Douglas-strikken før. Det er i hvert fald nogle af de farver, der stikker mest ud i det forår, jeg har købt ind til nu. Så en smart bomber jacket. Og så det er faktisk været ude at hugge den i vores undervejs pyntede julevindue. Så har den fået lov at få sådan en flot. Sådan en flot lang sølvpaljet nederdel. Og her er det simpelthen stoffet, der gør det. I skal ikke spørge om, hvad mønster det er. Den måler 104, og så måler den 85 eller 95 i længden, det kan jeg ikke huske. Så det er bare en firkant med en søm, jeg lavet asymmetrisk, så jeg får slissen. Undskyld, jeg får slissen på det ene lår, og det kan man jo dreje rundt, som man synes. Og så bare en elastik op i toppen. Foret med antistatisk. Det var det, det hed. Det var det modsatte. Antistatisk jerseyfor er der i, så man mærker ikke en eneste paljet herinde under. Den er smør 40 at have på. Og man føler også lidt som en million, når man får sådan en lang, fin nederdel på. Så fint skud med paljet nederdel og dynejakke. Det bliver et hit. Ja. Det kræver næsten en cowboy. Nå, lad os lige se. Vi hopper videre lige med lidt julegaveønsker. Noget vi lige har fået ind ad døren. Det er sådan en flot lille taske her. God, robust task. Og den er lavet specielt til Pryms Vario-tule. Så er der nogle af jer, der allerede har stiftet bekendtskab med det her fantastiske redskab, så er der simpelthen kommet sådan en taske, hvor man kan opbevare Vario-tule og ellers de forskellige dimser, der følger med, når man det behov, man får, når man investerer i sådan en Vario-tule. Så en opbevaringstaske er det sidste nye i Vario-tule-serien. Og ellers et super godt juleønske. Hvis du har bøvlet med at sætte trykknapper i, så bliver det en leg med sådan en fætter her. Så skal der jo lys over land i denne mørke tid. Og vi har mange forskellige typer lys. Der er lys til, når du skal strikke eller hækle eller brodere i form af lamper til at hænge om nakken. Der er lys, så du kan få direkte fokus, hvis du synes, at din symaskines lys ikke er godt nok. Så kan den her monteres med velcrobånd og giver direkte LED-lys. Der er også et LED-bånd, så man simpelthen kan sætte det hele vejen i turen inde i rummet derinde i symaskinen, så man får lys hele vejen rundt der. Så det er simpelthen sådan et LED-bånd. Så mange forskellige muligheder for at få ekstra godt lys på din symaskine. Dem skal jeg lige have herover, så skal du fortælle noget om min kode eller et eller andet, fordi jeg skal lige have lidt LED og Vivo Lux. Ja. Ja. Så kan jeg lige fortælle jer om en ting. Fordi i Fibermood, hvis I sidder med bladet derhjemme, så er der en taske lige inden mønstersektionen, som er vist i det her fine stof. Det er også en flot vare, som er sådan lidt plisseret, og som også fint vil kunne bruges til den jakke, vi lige har set. Nogle smukke farver i bordeaux og lidt petrol. Det er en taske, som hedder Orla. Men jeg granskede og granskede, og jeg kunne ikke finde mønstret i bladet. Og det viser sig, at de har vist en taske, som har været i tidligere udgivelse. Og den kan kun fås som PDF-print på deres hjemmeside. Og der skal man ind og købe den. Men jeg har lige fået listet ud af dem, at lige præcis i morgen, så er der på Fibermoos hjemmeside 15% rabat
på deres PDF-mønster, så har man luret et mønster fra tidligere tider, så får man altså 15% på PDF-mønstret. Nu skal jeg se, om jeg kan finde billedet. Og her er billedet af tasken Orla. Så det mønster, I ser her, som er vist herinde i mønstersektionen, det er altså ikke med til at tegne op. Det skal man ind og finde på deres hjemmeside. Lidt uforklarligt. Jeg kan ikke give en ordentlig forklaring på, hvorfor. Heldigvis så er der 12 andre gode mønstre. Vi blev lige spurgt til prisen på den der Creative Vario Tool taske. Jeg har lagt et link ind til den, der står prisen. Jeg ved ikke, om du har prisen. Ja, 399, tror jeg. Kan det ikke passe? Jeg synes, det var 399. Ja, men altså har jeg i hvert fald lagt et link ind. Ja, ja. Så er der en sjov lille vest. Cera. Der har jo været strikket slipover, der har været mange veste til at tage på, men mest alt så noget til at trække ned over og trække ned over. Her er der endelig en vest syd og med knapper ned foran. En lidt loose, det er altså ikke sådan en tjenervest-agtig, den er sådan løs, altså lige sidesømme, søde små lommer og en almindelig skulderbredde. Rigtig fin lille vest, som kan laves i super mange kvaliteter. Og den er lavet i den, som vi så tidligere, denne her flotte halvpatent i ren bomuld. Så det er sådan en lidt, denne her lidt sådan tung, lille, fin vest, man får. Men jeg kan se den i alle vores, for eksempel vores uldstrik, Andi uldstrikken. Jeg er simpelthen nødt til at have den syet op i, både fordi det er en lun lille sag, og så altså med alle de flotte knapper, vi har, så skal der nogle forskellige fine knapper ned foran her, så Lone bliver lige nødt til at hente sådan en lille Andy wool. Det er vores prale kvalitet, fordi vi har kørt med den kvalitet i nok 15 år, og det er imponerende flot italiensk uldstrik. En lille smule elastik er der i, og ellers er det uld. Den kan vaskes på uldprogram, holder sig mega flot, og jeg tror vi har den i 12-15 farver. Mange farver, og den kan slides op, som i slides, fordi man går i den så meget. Men synes du, den bliver slidt? Ej, jeg havde en kursist i går, hun har slidt den op, men hun har også boet i den i mange år. Jeg synes, ja. Der er bluser, der er mange, mange år gamle. Jamen, fordi den er så lækker, så hun går i den helt fantastisk meget. Ja. Så, her står lige en fin lille strygmål. Der er jo alt muligt til strygning. Vi har hæve-sænke-strygejern, vi har rejse-strygejern, strygemåtter, strygestykker. Her er kvilte-strygemåtten, en kraftig måt, man kan folde ud og have med sig, hvis man skal på kursus eller noget, og man ikke skal slæve et strygebræt med sig rundt. Og så kommer der bare nogle smukke farver. For nu kommer vi frem til skjorteafdelingen i forskellige udgaver. Ursula, en skjorte eller en skjortekjole med en fin lille krave, knapper ned, og så er det et ravland, nej det er et flagermusærm, det er et meget løst flagermusærm, som er holdt ind med en elastik nede i ærmekanten. Og Ursula er lavet i enten den ensfarvede auberginefarve, vi finder herhen, eller i sådan et meget smukt print, sådan en lidt grafisk print i nogle flotte farver. Her er den i helt dyb auberginefarve i den tunge viskose. Ja, det er nok svært at fornemme farven inden for jer, men meget, meget smuk, dyb lilla farve. Og her kommer printet. Det er lidt grafiske print her, der kører fra flaskegrønne farver over i det der Bordeaux aubergine og sådan lidt sådan sort gunmetal i bundfarven. Og det er den sprøde bomuldsprobling. Den er virkelig flot.
og en mere spændende kjole. Det er Elektra. Her har vi en kjole, der er rynket til i halsen og med manchetter, og så kom sløjfen. Stor, flot sløjfe i halsen, som er simpelthen integreret som en krave. Let hvide i kjolen. Virkelig elegant. Og den er syet her enten i en printet udgave, eller her i en lidt krabbet udgave. Jeg har set den allerede nu. Vi har nogle flotte, tunge satinger, som er mat på den ene side og blank på den anden side. Jeg kunne lige se sådan en mat kjole, og så med en blank sløjfe. Det vil være mega flot. Her kommer den printede udgave. En meget mørkeblå bund med flotte grønne farver, og så den her skarpe pink stilk, som bare er ganske fin og sirlig. Stoffet er sådan lidt bæk- og bølgeagtig. Det kan I måske næsten bedre fornemme på bagsiden. Så den har sådan en lille smule krabbeffekt. Og det er der også i den anden, som kjolen er syet op i, Elektra. Det er denne her krabbede. Og farven er også helt speciel. Hvad sammenligner vi det med? En blanding af pesto og sennep. Altså, ja, vi har både noget gulgrønt og noget dybt og en snært brun. Meget, meget smuk farve. Jeg har ikke lige, hvad har de kaldt den? Nogle gange hjælper det at læse. Har de et godt ord? Det synes jeg farve 30. Det kommer vi ikke meget langt med. Ej, jeg håber, I kan fornemme den her. Ej, de har kaldt den Army. Ej, men det er den ikke. Men det er den heller ikke. Nej, den er mere gulrød et eller andet. Ja, den er meget smuk. Vi har lige beslået op i Pantone-bogen og fået den rigtige betegnelse her. Og den er jo selvfølgelig hacket både til at være bluse og kjole. Det er jo det, de er gode til i Fibermood at ændre på modellerne. Vi kan godt høre, hvad der er i de to elektrastoffer. Ja. Elektrastofferne består af... Det her er en blanding af 99% bomuld og så 1% elastik. Og jeg kunne forestille mig, det er den, der sådan ligesom giver vafle-effekten. Og hvad var det den anden? Det var denne her. Ja. Det tror jeg er næsten det samme. 97% bomuld og 3% elastik. Ja. Og så er vi ved at nå sidste model i Fibermood. Her er det Tirsa. Og Tirsa er en fin lille jakke med bindebånd. Helt klassisk det, som jeg kalder for en Chanel-jakke. Flot halsudskæring. Perfekt skulderbredde og et fint slankt ærme. Og effekten er så her, at den er bundet sammen med de her bindebånd. Igen sløjfer, som jo kan både være store og små. Her er den syet i en fin marcipan farve. I en flot, glat udtryk. Så en flot jakke, også hvis man skal lave noget i nogle af de der lidt mere specielle, enten brokade eller paljetstoffer. Fin og enkelt snit her. Virkelig fin jakke. Og jeg ved ikke, om vi kan huske, i sommer, der lavede vi et hack på sådan en, fordi vi manglede udtrykket med de her sløjfer, hvor vi knaldede nogle store snørringe i med vores vario tulle. Store, fede snørringe, og så bandt sløjferne med satinbånd. Super god idé der. Jeg kan lige se den der i en flot sort velure eller babyfløjl, og så med de der ringe i og nogle fine sløjfer. Er det ikke dejligt at blive inspireret? Herligt, vi kan ikke lade være. Og her kommer lige den sidste marcipanfarvede, som Tirsa er lavet i. Og det er denne her tvil. Den hedder Peach Polish. Altså den har sådan en ferskenagtig overflade på denne her tvil i den fine farve. Og det er bomuld, 60 bomuld og 40 polyester. Ja, og så vil jeg lige nævne nogle strikketing. Og der kiggede vi jo op på vores uendelige mængder af garn og tænkte, hvad for et stykke garn eller noget garn skal vi tage med herned. Det med gaver og strik, det kan nogle gange være lidt svært. Så derfor pakker vi jo strikkekit.
Og dem tager vi en hel håndfuld af. Masser af forskellige udgaver. Om det er uld eller bomuld, om det er hæklet eller strikket. Og masser af forskellige priser. Så en god måde, hvis man enten skal give det som gave, det er at gå ind på vores side, tryk på strikkekit, tryk for eksempel på damer, og så kan man jo tryk på pris stigende for eksempel, så får man de billigste strikkekit vist først. Og det kunne være sådan noget som sådan en som handskerne her. Har vi et strikkekit, der kun lige runder 100 kroner. Jeg står, de starter helt ned for 55 kroner, vores strikkekit. Og helt op til over flere tusind kroner. Så der er til alles prissætning og alles indgangsvinkel, om det er det ene eller det andet, man vil strikke. Men en super fin måde, enten at give eller ønske sig en gave på. Jeg vil sige, hvad hedder det? Sjalet her er nok et af de kit, vi sælger allermest. Wavelength, det er et af Rowans mønstre med en fin struktur. Tørklædet ligner jo mange af de tørklæder, vi bruger i øjeblikket. Men er lavet i deres kit silk case. Og her er den pakket. Jeg ved ikke, om I kan se det igennem stanniolen. Men i den smukkeste vinrøde, altså kig lige ind igennem et glas rødvin, det er den farve, det her har. Og det er nummer et på hitlisten lige nu her. Det er Bordeaux, Bordeaux, Bordeaux. Det er overalt. Jeg var som sagt i Hamburg i sidste uge. Hele Gucci's afdeling, der var fuldstændig Bordeaux over det hele. Nå, så strikkekit er en rigtig god idé til gaveønsker. Og også strikkekitene går jo ind under vores gavekode her, eller rabatkode, tryk god-jul, og så er der 10% frem til på søndag. Det, der lige faldt ned her, det var et hæklenålesæt. Et hæklenålesæt, som vi faktisk har købt en portion ind af, og derfor kan sælge til en rigtig god pris. Det er tæt på halv pris, og jeg kan simpelthen ikke huske priserne nu. Lone lægger linket ind, og så kan I se det. Men der har man altså fra størrelse 2 og op til størrelse 6. Det kunne også være, at man ikke er helt færdig med pakkekalenderen. Så er der altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dage i sådan en her. Det var sgu da smart. Og en anden lille ny ting herinde hos os. Sådan en fin lille pung. Og hvad er der i sådan en fin lille pung? Der er der søde, bitte små strikkepinde. Det er de korte strikkepinde, hvis man gerne vil have udskiftelige pinde til 40 cm og 50 cm. Så har vi fået dem i sæt, så de, man måske får linerne med. Ligger pakket her med mange størrelser fra størrelse 3 og op til størrelse 7, og så to længder liner i sådan en fin pung. Og de findes under strikkepinden. Så synes jeg, at vi har markedets Rolls Royce i design på fnugfjerner. Den er altså mega flot, denne her. Og det er en fnugfjerner, og vi har mange udgaver af fnugfjerner. Og nogle er gode til det ene, og nogle er gode til det andet. Den her er god til at fjerne fnug, men den er altså også super flot at kigge på. Også en god gaveidé. Også til herrer og de unge fyre, der har fine striktrøjer. En anden god gaveidé, hvis du selv sidder og spekulerer på, hvad skulle jeg nu ønske mig. Det kunne jo være, at man skulle ønske sig et Rowan strikkemagasin. Det sætter altså tit gang i en masse strikkeprojekter. Rowans stil er jo helt eminent, og det er altså en bog, man kan kigge i år efter år efter år. Det er faktisk sådan en, der skal ligge på sofabordet, og så tager man den frem, og så bliver man forelsket i noget nyt, hver gang man kigger i det. Så Rowans strikkebøger er også super gode julegave ønsker. Og det er oversat til dansk. Her er blandt andet en af Rowans, Mode at Rowans fantastiske modeller. Ja, sidst og ikke mindst. Ej, det er forkert lige helt at sige sidst og ikke mindst. Men så står jeg jo i et slaraffenland hernede af symaskiner. Så muligheden for at ønske sig en symaskine er jo også rigtig stor. Der skal I måske lige kalde os og snakke med os om, hvad er det for et behov, du har, og hvad er det for en maskine, der passer til dig, så guider vi jer igennem til at finde den rigtige symaskine.
både indkøbet og efterkøbet, der er vi hos. Og på søndag, på den her op. På søndag, kan I se helt herhen? Ja. Ja. Søndag den 8. december, ikke på søndag, næste søndag, der har vi lavet en lanceringsdag på vores nye Singer Momentum-maskine. Det er en cutter, det er en printer, det er, den kan tegne, den kan gravere. Den kan så meget, vi ikke har fundet ud af det hele endnu. Men hvis I er omkring os, så kom ind og se, hvad det er, der kan komme ud af den sjove maskine. Der kommer meget mere om den. Men søndag den 8. december fra 1 til 3 har vi sådan en lille julestue, hvor vi leger og viser, hvad det er, den kan. Ja, er der spørgsmål, der lige presser sig på her på falderæbet? For jeg kan se, at der er 7 sekunder over 8. Hold kæft, hvor er vi gode til at ramme en time hver gang. Jeg kunne godt tænke mig at hilse på nogle af alle de der små søde venner, du har til at sidde ja. Ude i... De ville være med i fjernsynet. De ville simpelthen med de i fjernsynet. De ville med i fjernsynet. Det er jo et fint projekt her med får og kaniner i de sødeste udgaver. Det er et projekt, hvor rest ud fra en strikproducent i Nepal, der bliver restulden lavet om til de her søde får og kaniner. De ligger også inde på vores hjemmeside, og de er bare, den ene er mere sød end den anden. Lidt vind og skæve øjne, og lidt vind i håret og ørerne, de er meget charmerende. Det er søde at kigge på, men det er ikke godkendt som legetøj, skal jeg lige huske at sige. Og man kan sy små nissehuer til dem, de bliver rigtig fine. Men de gode mandelgaver og sådan noget, for alle falder på de her søde små får. Godt, men ellers så vil jeg sige, husk at bruge Danmarks butikker, hele Danmarks butikker, når I nu skal juleshoppe. Så vi glæder hinanden alle sammen. Det får vi glæde af alle sammen. Og ellers vil jeg sige, rigtig god fornøjelse med symaskinerne, strikkemaskinerne, ikke strikkemaskinerne, det er dem her, strikkearmene og hækling og broderi og det hele. Hele Stof & Sy står klar til at hjælpe jer med både julegaveindkøb og jeres idéer og det hele. Rigtig god aften til jer derude.